Hej, jeg hedder Nick. Jeg kommer fra Windows Phone-teamet i Microsoft. Vi er herinde i dag og udfordrer folk i, hvem der har den hurtigste telefon. Vi tror på, at Windows Phone er det hurtigste inden for sociale medier og almindelige hverdagsting. Jeg står her med Darvish, Janni, Peter, Linda, Tonio, Rasmus, Hal, Sandra, Katja. Og Katja, du har en iPhone 4. Du bruger den meget på Facebook også, så gå ind på deres Facebook-væg og skriver hej. 3, 2, 1, kør! Sådan der. Den poster nu her. Og så er jeg på. Jeg har allerede skrevet på væggen. Ja. Bare kom. Sådan der, H-E-J. Jeg må det gå i gang, eller hvad? Jo, vi er i gang. Vi er færdige. Du er færdig. Og så poster jeg den på væggen. Den poster allerede. Du kan desværre ikke stoppe det. Sådan der. Så er den klaret. Hvor langt er du nået? Jeg er ikke engang inde på hendes profil nu. Telefonen er langsommere end Windows. Er du frisk på en lille bitte udfordring i dag? Ja. 3, 2, 1. Så, det er 8 grader i Hillerød og 11 grader i København. Nej, det er snyd. Hør om du er frisk på en lille bitte udfordring i dag. Jamen 3, 2, 1. Vi kører. Jamen, hvad siger du til, at vi tager et billede af hinanden? Tagger det, og så lukker du det op på Facebook. Hvor langt er du nået, David? Den der, done. Ja, han har den allerede der. You're up for the challenge? Yeah, let's go then. 3, 2, 1, go. Du har lige vundet en super fed Nokia 360 højtaler. Super. Værsgo. Tusind tak, fordi du var med, David. So I'm faster than you, unfortunately. Vi tager et billede af hinanden. Tagger det som mig selv. Og lægger det op på Facebook. 3, 2, 1. So it's uploading to Facebook now, and I'm finished. We'll post the word hello on our Facebook account and our Twitter account. Den er loadet, overført til Facebook, og den er klar. Hvor langt er du nået? Jeg er lige kommet ind på billeder, der faktisk lige været ved at lægge på Facebook. No. And posting to Facebook and Twitter right now. Hold din dedikerede kameraknap ned med det samme. Hold den inde. Så kommer du direkte til kameraet, hvor du kan tage et billede med det samme af det, du gerne vil have. Kør rullen tilbage, hvor det seneste billede, du lige har haft. Så bliver jeg spurgt, hvor jeg vil dele det henne. Du kan også dele det på Twitter og LinkedIn, hvis det var det, man har. På Facebook. Is it done yet? Yep, I'm already done. I just finished Twitter. Hello. That's cool. I posted Twitter, Yeah. but I didn't get to Facebook. My phone just got smoked by Windows. My phone just got smoked by Windows Phone.